Halløj og velkommen til. I dag der laver jeg simpelthen en vlog, fordi det elsker I, det elsker jeg, det elsker vi alle sammen. Coco elsker det, og Bella. Bella, du skal også. Vil du sige hej? Hvad vil du sige til dem? Ja, og Coco. Det som vi simpelthen skal i dag, vi skal til Tyskland og handle ind. Malik han kommer lige om lidt og henter mig, det bliver pis godt. Og hvis I ikke kender Malik, så er det bare ærligt. Der har vi ham. Han har fået en ny bil, han har. Hold nu kæft, så har han fået en ny bil. Hvad så, Malikus? Hey. Der er sgu da en, der har fået en ny bil der. Ja, man må bygge en gang imellem. Hvad gjorde du af den gamle? Men nu. Hvad gjorde du af den gamle? Ej, den holder hjemme. Jeg glæder mig, Malik. Og du ved, Malik, altså, vi er jo kommet lidt skævt ind på hinanden her på det seneste. Min far og mig har pranket dig, og du har været sådan lidt. Og... Men ved du hvad, i dag der har jeg glædet mig til. Vi skal ud og give den gas. Ja, det bliver fucking godt. Og der er faktisk en grund til, at du kan glæde dig endnu mere, Albert. Hvad? Nå, hvordan kan det lade sig gøre? Hvad er det, Malik? Ja, nu skal du høre. Det bagsæde derom, det kommer til at være optaget. De sidste par gange, vi har været ude. Krille, jeg vil have Krille. Hvor er Krille hen? Krille, han skal simpelthen med. Krille skal med? Vi skal ud og hente Krille nu. Fedt, mand. Malik, prøv at. Du tænker på det hele, mand. Ja, har du maden med? Maden? Har du ikke taget frokost? Det har jeg altså ikke... Det har jeg sgu ikke gjort, Malik. Det vil sige, at vi skal sidde 8 timer i en bil uden mad. Prøv da, vi køber noget på vejen. Er det ikke det, vi gør? Ja, du får lov at give det. Albert, psh, lød! Hvad? Du skal ikke... Kan du få den fod ned? Nå, ja. Hvorfor er det, vi hører sådan noget sørgeligt, Malik? Det er fordi Krille... Prøv at tænk på, Krille han sidder helt alene og venter på os. Så er vi her, Albert. Så er vi her. Nu skal Krille ikke vente mere. Jeg ved ikke, om han er gået udenfor. Hvad lavede med jer? Så Krilles Audi holder der, men jeg kan ikke finde Krille. Hans Audi er der. Åh, der er Krille. Der er han! Han har pudet at slikke med. Hvad lavede med jer? Bare skal sidde og hygge. Hvad så, Krille? Fuck dig, Albert. Glæder du dig, Krille? Jeg glæder mig bare så meget til bajer og bummer. Det bliver godt, så skal vi have alt muligt i Tyskland. Deutsche Sprek. Jeg har taget slik med. Så... Ej. Og du har sørget for mad til os og sådan noget, ikke? Jeg glemte sgu madpakken, Krille. Så Albert, han har lovet at give frokost. Godt. Ej, det gør jeg altså ikke, Malik. Er I klar, gutter? Vi skal til Tyskland! Der er karnelam. Maserati. Ja. Vi har simpelthen kørt i 10 minutter, og vi har allerede taget vores første stop. Ja, vi løb tør for benzin. Vi løb tør for benzin. Maserati. Helt seriøst. Vi har kørt i 20 minutter nu, og vi er stoppet igen. Hvor drengene, de er her ikke. Hvad fuck er det, drengene laver, mand? Hvad fuck sker der, drenge? Hvad laver I? Altså, vi... Bare stop, Kalle. Stop nu, stop. Vi har kørt i 20 minutter. Ja. Og hvad laver du, Malik? Jeg skal tisse. Men gutter, nu skal vi til Tyskland og købe alle deres ting. Her, der må man køre 130. Der er ordentligt købet fartstriber på vejen. Så der er ikke andet end at sige... Malik, ikke så hurtigt! Malik, ikke så hurtigt, mand! What the fuck? Jeg er vild med det, Malik. Jeg kører, hvad jeg må. Det er, når man har en stor bil, Albert. Nu er vi i hvert fald på en bro, og det ser pissegodt ud. Fun fact. Den her bro er bygget i år 916. Men I kan vide alt om broer, sådan er det. Bro. Hvor er du, bro? Jeg er på den her bro. Den bro der, den skal have et flot femmer. Hvad giver du broen, Krille? Ikke noget med slik, det er helt sikkert. Og, Krille, ej, må vi ikke godt få lidt af det slik der? Ej, bare lige en, Krille. En. Du skulle skaffe madpakke, ikke? Jeg skulle skaffe slik. Hvorfor må Malik få en? Er det dårligt, Malik? Ja, det er godt. Og så gider jeg ikke. Jeg fandt ikke min skraldespand, før jeg kørte. Ej, Krille. Nej, en flipperspinner. En fidget spinner. You're my best friend, my best friend. Hun går rundt, det er helt uden bukser. Jamen, jeg rejser meget rundt i Danmark. Så virkelig gør indtryk på mig, det er faktisk at se landskaberne, de danske landskaber, og se... Jo, prøv at sidde. Hold it back anymore? The cold doesn't bother me anyway. Vi lever lidt på færgen, vi skifter derover, vi ses på færgen. Så er vi der, mand! Hold kæft, hvor solen skinner, kan I mærke det? Kan se, vi holder stille. Okay. Kalle, han skal derned. Så hopper jeg. Ej, du kan ikke hoppe derned. Malik! Ja, okay, så er du fedt. Er I overhovedet klar over, hvor billigt det er, alt det, vi skal købe? Vi kan både købe hundemad. Damer. Nej, man kan ikke købe damer. Kan man ikke?
Nej. Ingen mennesker. Og Kalle, hvis du falder i, så er der en redningskrans her til dig. Der står prinsesse på. Prinsesse, den er lige til lagt. You can fuck off. Okay, hvem skal hoppe ud? Vent. Er det på nu, eller? Sten, saks, papir, nu. Okay, det blev ingen af os. Har vi nu sænket mængden af udledningsgasser af sikkerhedsmæssige årsager? Drengene, de går og filmer til Krilles Snapchat. Det er Krilles Snapchat, som ingen må... Jeg kan høre min snap, bro. Nej, Krille, I får aldrig Krilles Snapchat at vide. Men lige kan udfordre mig. Det er i 5 sekunder. Ah. Tør du, Krille? Du ligner en pige, Krille. Ja, kom nu. Hvis ikke I tør, så gør jeg det. Skal vi gå? Jo, 5 sekunder, 5 sekunder. Shit. Jo, så kommer der bare sådan en dame ud, der står. Men udover det, så er det da en hyggelig fave, er det ikke, Malik? Det er sikkert flot. Lige der. Man kan få fiskefilet. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed, Malik. Men du arbejder på Scanlines. Det jeg gør, det er, at jeg sælger billetter. Er det ægte guld, Malik? Ja. Så er der pomfri. Så kan man så spørge, hvad drengene sidder og laver. De har simpelthen ikke råd til en fidget spinner, så de sidder og gør det på en app. Åh, fidget spinner, Krille. Hvad så, gutter? Skal vi tage det Instagram-billede herop? Excuse me, can you take a picture of us? What is your name? Ludvig. Ludvig. Den er der. Tak for det, Ludvig. High five. Ludvig. Vi har lige fundet bilen, den står bare og blinker, vi ved ikke hvorfor. Krille, kom, du skal lige over til dit prinsesseskilt. Kom. Mester, skråstrej frøken, prinsesse, Krille. Hvad laver han? Åh, han er syg. Åh, sindssygt, Krille. Så er det border shop, drenge. Jeg vidste ikke, det hedder riskmarker nede i Tyskland. Sidder du bare stadig og spiser slik, Krille? Ja. Det, der simpelthen sker nu, det er, at vi er kommet frem. Vi skal afsted, der er gang i den. Men... Ej, hvor klam ben, det skal ud. Den er dernede. Det kan jeg ikke. Den skal ikke sidde klister fast i lædersædet. Den er blå for helvede. Cool. Det er hvide læder. Drenge, vi skal forklare, hvad der sker. Malik har ikke strøm på telefonen. Nå, ja. Med sin kæmpe indkøbsliste, fordi Malik skal have så meget. Så vi skal lige sidde og vente på, i 10 minutter. Og hvad skal du have, Krille? Jeg skal bare slik. Gør min også det der. Hvad gør I jeres også? Nu er vi her i hvert fald, og der er gang i den. Det er border shop lige her. Lav lige værmøllen igen. Nu. Yeah. En bajer, mand. Og Malik, hold kæft, en stor øl, mand. Drenge, der er en pøllevogn. Vi skal sgu da lige have en Steph. Men Albert, det var dig, der kan frokost, ikke? Åh, nu kæft, drenge. Den er vi ude af. Nej. Du glemte madpakkerne. Du har ikke kunnet tage noget med. Jeg betaler sgu da benzin. Er vi seriøse? Guten Tag, mit ein Dreikraubrot, Schweiz-Weikola. Mit kreditkort aufreißen. 140 kroner var der. Det gik da godt, gjorde det? Jeg glæder mig til at se, hvad vi får. Das ist eine fine Kraubrot. Gut aus. Hab eine schlaffen dag. Kan du tysk, eller siger du bare et eller andet? Hallo, I skriver lige dernede, hvis jeg er god til tysk, fordi det er jeg. Ich bin Albert. Ich bin Albert. Hvad skal jeg sige navnet? Klaus. Klausen. Det er Klaus, Malik. Schlafen over 5 minutter. Achso, det er svart. Eine Hamburger, Eife, Klausen. 3 minutter. 3 minutter. Jeg tror, jeg går til Krille nu. Ich will tanken. Kraverwurst. Danke, meine Fräulein. Ich liebe dich. Ja, like ja, aber... Das war seine Befalling. Danke für die Kraverwurst. Siger i Danmark. Hold kæft, han blev sgu da glad. Det ser voldt. Det er Kraverwurst. Han sagde, det var det bedste, man overhovedet kunne få. Klaus. Klaus. Det var Klaus. Gud til Klaus. Han laver de bedste pøller. Det er Albert, der giver, så det er Albert, der bestemmer, ikke? Ja. Yeah. Så er vi simpelthen kommet til bordet. Krille, hvad har du fundet? Krille slik, vi har fundet det til ham. Vi er klar til det nu. Nu skal der handles. Så er Krille i gang med champagne. Prøv at drenge, der er ikke nogen bedre udsigt end havet. Så havde lige her. Krille, han er hvad har du fået øje på? Er det den? Nej, helt hen i Danmark. Kan jo se hende, der nøgen bader nede på stranden. Drengene, de er simpelthen smuttet. Du er nødt til at tage champagne. Okay. Nå, ham der vidste ikke, hvor champagnen er. Drengene er i hvert fald ved champagnen, så jeg prøver at finde den. Excuse me, do you know where the champagne is? Åh, ja, it's here, I can. Drenge! Vi skal finde 6 liters. Champagne? Ja. Drenge, det er så smukt. Champagne. Heroppe, der har vi de store champagne. Men drenge, prøv nu at høre. Vi vil lige huske at sige derude, at I skal lade være med at drikke. Ja. Lige over i den del, hvor min far han laver reklamer. Har din far lavet det her? Ja, han er jo alt for en sådan bag. Maliks far lavede det her. Skud til Maliks far. Der er lys for enden, drenge. Nutella. Og så er det din far, der har spist af chokoladen der. Det er faktisk mig. Er det? Ja. Malik har spist af det der chokolade, den er blevet taget billede. Himlen. Hvor mange skal vi have? 47. Skal du have 47? Jeg skal ikke have nogen. Kan... Så står Malik Gud hjælp med os og siger, at det er hans far, der har lavet det her. I hvert fald designet. Maliks far, altså han laver alt. Krille, han er gået helt amok. Han er pjattet med slik.
He loves candy. Okay. Er det for Deutschland? Yes. Haber slap. Ikke slippe dig. Okay. Ha' det godt, hej. Hold kæft, så har man lige også fundet slik. Lad lakridser, din spasser. Racerbil, bror racerbil. Lige nu, der står vi simpelthen og kigger efter Lego, fordi som I ved, så spiller jeg jo Robin i den nye Lego Batman film. Så vi vil se, om I kan finde sådan en lille figur af mig i Lego. Hvad er Sibelineren? Har I fundet den? Krille? Krille, har vi fundet Lego? Det er ikke dig. Dig, ja. Hvad? Det er Bat-hulen. Oh, det er for vildt bad. Der har vi mig. Aha. This is me, I'm an actor. Aha. Dreng, kunne I se det? De kunne kende mig fra Lego Batman. Nej. Hvad sker der her, dreng? Glimmer. Krille, 640 liter popcorn. Så meget kan vi slet ikke. Excuse me, can you take a picture of us? Yes, okay, thank you. Men lige nu sagde du, der ikke er damer til dig. Men hvad nu, hvis Daddy Dyrlund siger, han er damer til dig? Nej. Jo, men lige ikke. Så er der damer også til dig, Krille. Tak, bro. For har Krille kun en, når jeg har to. Fordi du er legende. Mig og Krille, vi er lige gået og let efter Malik. Fordi Malik, han har simpelthen gemt sig herovre. Han har fundet den dyreste rom. Det er en konjak. Det er en konjak. Har du, skal du have den? Jeg har lige bestilt to. Lige nu, der sidder i kogen og bare venter på Krille. Krille. Krille skal køre mig rundt. Det er moment, når man er 18. Krille! Så er Krille klar til at køre mig. Kom nu, Krille. Hvad så, Malik? Hvad så? Der er altså ikke plads til mere. For satan. Kør mig lidt. Kør mig lige en tur. Jeg vil have en tur. Hvad er det derovre? Malik. Det gør jeg også. Nu? Ja. Så har vi simpelthen fået købt... Gutter, jeg skal lige over til Claus. Vi ses, Claus. Vi smutter af videresiden. Ha' det godt, Claus. Ikke lige ved dig. Ja, så har du fået en god ny ven der, hva'? Det er Claus, mand. Vi bliver venner på Facebook nu. Er det næste weekend, du skal ned til ham igen og få en kajebur? Ja. Så står vi der, vi har fået alle kasserne. Er det godt, drenge? Bueno. Jeg føler mig meget lille lige nu. Malik, det er sådan her sted, du arbejder. Hvad siger den? Nej. Jo, det er. Du sidder inde i den der boks. Nej. Jo. Malik, du er mit forbillede. Så hvis I lige pludselig skal med Scanlines for en færge i Helsingør, skal det være, I møder Malik. Nu har vi simpelthen sat os her i ødemarken, og det har været alt for nice. Vi har forhandlet ind, og vi har haft det alt for nice. Vi vil bare sige tak herfra, fordi I så med på den her vlog. Det var skide sjovt at være i Tyskland med de her gutter. Like bare, hvis I kan lide min vlog. Så ses vi næste video. Hey! Og gå ind og add en touch på Snapchat. Hvor fuck er det? Vi ses. Hey!